Onsdag den 30. oktober afholdt Kærbo Dagcenter modeshow. Og der var mode for alle pengene. Hun er netop nu på sit højeste, og højt var farten og humøret, da de ældre på Kærbo fremviste efterårets mode. Og en gang for alle fik mændene enhver forestilling om, at mode og frækt tøj kun er for de unge i jorden. Der blev vist alt, lige fra frækt undertøj til skihuer og jakker. Bitten nummer 1 har en rød konfektionsserie på. Den kan man også få i marineblå. Blæseren koster 5,99. Rullekravblusen i bomuld 159,75. Vilhelm Mancino skjorte 129. Boyzone strik 199. Det tøj, du står i, hvad er det for noget? Ja, jeg har jo ikke engang nået at komme af med det endnu. Det er fra Bilka af. Og det er noget af det tøj, som vi går med til modeopvisningen heroppe hos på Kærbo. Er det noget tøj, som du normalt også går rundt i den stil? Ikke normalt, men det kunne være, man kom der hen af efterhånden. Fordi det er jo meget sjovt at prøve det nye. Og dejligt, det er jo dejligt tøj alt sammen. Det er det. Kom I bare indenfor. Inger og Inger. Og det er bitten nummer 2. Og Åse. Inger har en kort blazer på til 8,99. Det modeshow, vi lige har set, der var jo både tøj for Monroe og Bilka McCoy. Hvordan kan det være, I har fundet på at lave sådan et show? Det er jo en tradition, vi egentlig har gjort de sidste 15 år. Og vi synes, det er væsentligt også at vise vores pensionister, at de behøver ikke gå så langt. De skal bare op i Ishøj Bycenter, så kan vi betjene dem på alle mulige leder og give dem det, de ønsker. Det er formålet. Hvem er det, der har fået ideen til hele arrangementet? Jeg kan ikke sige, hvem der har fået ideen andet, end jeg tror, det er personale her fra Kærbo, der egentlig har følt, at de vil gøre noget for deres pensionister. Det er så også, som du går i til moropvisning. Er det noget, du kan finde på at gå i sådan til hverdag? Ja, hvis man har råd til at købe det.